Hej og velkommen til den her YouTube-video. I dag skal jeg ud og se en håndboldkamp. Det er med Aalborg håndbold. De er rigtig gode. Så jeg tror lige, jeg vil hoppe i trøjen. Så sådan her, så kommer vi Aalborg håndbold t-shirt. De har altså nogle ret gode spil. De har også haft nogle. Mikkel Hansen har jo også haft alt muligt, så ja. Jeg vil se ud til Bjarte hen, så ses. Ja, der er lidt julemusik, så er vi kommet ind i bilen. Vi skal til at hen til, eller vi skal først lige aflevere min lillebror hen ved vores farmor, så jeg tror lige, at vende tilbage, når vi er derhenne ved Aalborg håndbold. Ses! Derovre ligger giganten, jeg ved ikke, om I kan se det. Vi ligger altså derhen. Der skal vi hen nu. Ses! Hvad du brækker, hvis du falder derned? Jeg brækker noget kæle skidte. Så er vi på den røde løber. Det er nummer 22. Jeg ligger faktisk meget godt til jer. Står vi med Hokser, jeg er stor fan. Ja. Ja tak, mand. VIP. Ja, skal vi prøve at tage med det her kalvekød. Smager godt. Det er min aftensmad. Og spejl. Prøv lige at se, hvor cheftræner for Aalborg håndbold, Simon Dahl, Galiko, assisterende træner, Benjamin Kasper. Fik du det? Var det ikke Landin? Prøv lige at gå ud. Bevægningstræk nummer DB92-4, DB92-4. Den nye folkevogn. Så vi fører altså herinde til snart halvleg. Undskyld, hvis det larmer lidt i baggrunden, det er kampen. Vi står uden for hallen lige nu. Jeg vil opdatere i pausen, tror jeg. Så
vi ses i pausen. Tak fordi I så med i den her video. Ja, vi vandt sådan ret stort, vil jeg sige. Det kommer op på skærmen her. Det var meget sjovt. Og tak fordi I så med i den her video. Hej. Hej. Det er lige mig igen. Overfor Aalborg håndbold. Vi vandt jo. Men jeg glemte lige at sige en ting. Selvfølgelig. God jul og godt nytår. Jeg håber, I får en god jul og godt nytår. Og I får nogle gode gaver og hygger jer med familien. Det bliver nok ikke den sidste for i år. Heller ikke den sidste en juleaften. Måske den sidste inden juleaften. Men på juleaften tror jeg også, at vi laver nogle videoer med, hvor vi åbner pakker eller noget. I den stil. Men jeg tror ikke, vi kommer til at optage nytårsaften. Fordi der vil vi gerne være sammen med familien. Og hygge med dem. Det kan være, hvis I er meget heldige. Men tak fordi I så med i den her video. Jeg håber I får... Det har jeg sagt 2 gange nu. Men et godt nytår og en god jul. Så ses alle sammen. Hej.